Kom så, Julius. Jeg var fucking bedst. Det var det spil, jeg nørdede da alt. Nørdede helt ikke. Der var jeg lige built lidt different. Kom så, Julius. Kom så. Kom så. Kom så, Julius. Hold fløde gennem krukset. Ja, stærkt, Julius. Ser godt ud. Kom så. Kom så. Ja. Nice, mand. Kom så. Hold den. Kom nu. Du har den, mand. Du har den. Kom nu.